lørdag den 20. maj, Københavns MC i dag. Lidt overskyet, men Danny og jeg, vi tager lige turen rundt og ser, hvad der sker. Det var. Vi har lige kørt bag ved en herude. Den er simpelthen så fed at se på, mand. Skal du have en underskrift inden jeg kører? Ja, det skal jeg. Prøv at sørge for at få mere end det. Så går vi ud til Stevens varmer. Her er pølser. Steven.